Billedanalyse af Alma Arved Gade, første del. Jeg har valgt at analysere selvportrættet Brækket rygsøjle af den mexicanske kunstnerinde Frida Kahlo. Hun var kendt for hendes selvportrætter og hendes måde at vise det smukke ved maskuliniteten i en kvinde, f.eks. ved hendes sammengroede øjenbryn. Hun var Mexikos mest berømte kunstner og blev født i 1907 og døde som 47-årig efter at have levet et liv i næsten konstant smerte. Som 18 år var hun med i en busulykke, hvor hun fik et jernrør gennem hendes ryg, hvilket hun tog til sig som en inspiration til hendes kunst. Hun er kendt for sine malerier med lidenskab og smerte sat som et dybt præg i dem. Frida mente selv, at der var to store uheld i hendes liv. Busulykken og hendes forhold til den 20 år ældre elsker Diego de Veras. Da hun var 21 år, blev de gift, hvorefter de blev skilt kort tid efter, og så gift igen. De fik aldrig nogen børn, da hun ikke var i stand til det. Hun var meget interesseret i kommunismen, og ofte så sagde hun, at hun var født i 1910, så det var der den mexicanske revolution startede. I 1953 havde hun sin første soloudstilling på et galleri i Mexico, men hun var så syg, at hendes læge ikke gav hende lov til at forlade sengen. Dog insisterede hun på at komme til hendes egen udstilling, og ankom derfor til faniseringen, bogstaveligt talt i sengen. Året efter døde hun så. Denotationen, altså det vi ser, og konnotationen, det beskuerne associerer, er, at hun er alene i den her tørre ørken og græder. Nålen i hendes krop kan tolkes som den psykiske smerte, hun lider. Og hvis man ser på hendes brystkasse, kan man se, at der er en større nål placeret ved hendes hjerte. Det kan betyde, at hun også lider følelsesladet smerte, som så er forårsaget af hendes elsker Diego. Som mange af andre af hendes malerier, så overdriver hun hendes maskulinitet. Hvis man ser på nogle af hendes fotograferede selvportrætter, kan man se, at hun ikke har et lige så markant overskæg og så tykke monobryn, som hun vælger at udtrykke i billedet. Hun er stolt af hendes naturlighed og den maskuline side af sig selv. Ørkenens skåle af ufrugtbarlighed kan sammenlignes med hende selv, da hun som sagt ikke var i stand til at få børn. Hun er også alene i det her store landskab, altså hun står alene tilbage med smerte i kroppen, og kan kun så oprejse på grund af korsettet og den brækkede søjle, som fungerer som en ryggrad for hende. Søjlen ligner nærmest en ruin, og det kan sammenlignes med hendes liv, det er gået i stykker, på grund af den her ulykke og hendes kærlighedsforhold. Hun er nøgen, som symboliserer sårbarhed og understreger hendes kvindelighed, hvilket hun ellers ikke har så meget af tilbage. Hun lider i stilhed med en lukket mund. Hvis man igen sammenligner med hendes andre billeder, så har hun ofte sat håret i avanceret, flettede frisyrer, men den her gang så hænger det løst. Hun har heller ikke malet sine læber røde, som ikke giver det samme udtryk af glæde og kvindelighed i billedet. Hun har altid været kendt for at male sig selv med forskellige planter og dyr omkring sig. Typisk er det katte og aber, men den her gang er det kun hende selv. Der er ikke det samme liv omkring hende længere. Og det her billede det er malet 10 år før hun dør, og det fortæller os, at hun ikke har den samme livsglæde længere. Kompositionen i det her billede kan man sige, at det har en lukket komposition, da det har symmetri og giver en vis harmoni og balance i billedet. Symmetrien gør, at det er en statisk komposition med ligevægt i billedet. Så man kan se, hvis man sætter en streg ned midterst i billedet, virker det lidt symmetrisk. Men da det ikke er en absolut symmetrisk billede, så virker det derfor mere spændende og interessant at kigge på. De vertikale og horisontale linjer, de giver et indtryk af ro og symmetri, og de bløde og diagonale linjer giver en smule bevægelse og energi. Hvis man for eksempel ser på det lyse stykke klæde, hun dækker sig med, så har det diagonale linjer, og det giver os et indtryk af, at hun lige har taget det over sig. Rummet i det her maleri, det er opbygget efter billedrum. Det, der er helt i forgrunden, det er det hvide stykke klæde, hun har rundt om sit underliv, og derefter kommer hendes nøglekrop. Mellemgrunden er den tørre, sprækkende ørken, som fører beskueren ud til forsvindingspunktet. Baggrunden er derfor den stormfulde himmel og den lyse horisontale linje, som eventuelt kunne ligne vand. Hun skaber dybde i rummet ved hjælp af overlapning. Hvis man for eksempel kigger på nålene, så overlapper de det hvide korset. Igen er klædet også et eksempel af det her mørke skygger, som giver os en fornemmelse af, at det folder. Rummet føles dybt, da hun udnytter luftperspektiv, så det bliver mørkere, mere koldt og blåt, og mere utydeligt jo dybere du går ind i billedet. Perspektivet føles som en blanding mellem frø og normalt perspektiv. Det er ikke fuldt frøperspektiv, da hendes krop ikke bliver langsomt mindre, jo højere du går op i billedet.
men det er på den måde, det er beskåret på. For hendes hoved det er tæt på kanten af billedet, hvilket giver beskueren en fornemmelse af, at man ser op på hende. Hvis hun havde malet mere himmel, ville man få en større fornemmelse af menneskeperspektiv. Og det her billede det har et meget naturligt rum, da man kan gennemskue, hvad objekterne i billedet skal forestille. Det er derfor ikke abstrakt. Fladen den er klart defineret, og man kan mærke, at penselstrøgene er sat nøje. Skyggerne på kroppen det giver en fornemmelse af tredimensionalitet og gør, at billedet ikke virker fladt. Farverne er realistiske, og det giver også et ensartet præg. Linje, der kan man sige, at der ikke er brugt en decideret konturstreg, men man kan tydeligt se, hvor figurerne slutter, da hun bruger farver, der modsiger hinanden. Og billedet det består af rolige og tydelige linjer. Hendes krop er især en tydelig vertikal linje. Den giver beskueren en fornemmelse af statik. De horisontale linjer i baggrunden giver en fornemmelse af, at de bare flyder ud, eller de flyder med, hvis man tog og hæv i hver side af billedet. Nålene er klædet af diagonale linjer, og det giver en fornemmelse af dynamik. Det virker, som om nålene lige er blevet stukket i hende, og klædet lige er kastet omkring hende. Eller om hende. Lys og skygge. Lyset i billedet er naturligt lys, da man fornemmer, at det er solen eller skyerne, der er lyskilden. Man kan kalde det for en skjult lyskilde, da der ikke er et sted, hvor man kan se, at lyset kommer direkte fra. Og som de andre ting, så virker lyskilden også realistisk. Det er den farve, som er den mest naturlige. Skyggerne i billedet er bløde, og igen også realistiske. Og så er det egen skygge, der er lyskilden, som danner skyggerne i billedet. Farve, der kan man sige, at hun bruger en del brækkede farver i billedet, hvilket giver en vis klang. Og man kan se en meget blid komplementær kontrast, hvis man for eksempel ser på den blålige himmel og hendes orange-lignende hud. Det giver også en kold-varm kontrast, da orange er en varm farve og blå en kold. Hun bruger en del lys-mørk kontrast, for eksempel i hendes ansigt med hendes mørke hår og lyse hud, og jorden bagved med de mørke sprækker og det lyse sand eller jord. Hun bruger også kontrasten til at skabe skygger. De forskellige farver har hver deres farvesymbolik. Den orange-gule, den kan forstås som en sygdom, fejlhed og varme, hvilket passer rigtig godt til det her selvportræt. Hun har levet sit liv i næsten konstant sygdom, og følte, at der var en slags fejl i hendes krop. Den her ørkenlignende natur, hun står i, giver en varme, som man kan fornemme ved hendes udstråling og farve på kroppen. Den hvide farve kan symbolisere tomhed og fred, og man kan se sådan på det, at alt efter alt det sygdom, hun har gået igennem, så føler hun sig tom indeni. Hun befinder sig i den her tomme natur, hvor der er fred og giver hende mulighed for at mærke både himmel og jord. De jordnære farver giver en rolighed, som er en kontrast til den stormfulde himmel. Malingsteknikken, der fornemmer man, at der er tydelige, små detaljerede penselstrøg i billedet, som giver en blød konturstreg. Det er altså den teknik, der kaldes for fordrevne strøg. Og så vil jeg gerne sammenligne med Picassos selvportræt fra 1907, og han var en spansk kunstner, som var med til at starte kubismen. Og han er kendt for at male i mange forskellige stilarter. Ligesom Frida Kahlo, så gik han også ind for kommunisme. Og Picasso han bruger nogle lidt andre teknikker. Han malede billedet under kubismen, og var derfor meget fokuseret på de geometriske former og markerede linjer, end at male naturalistisk. Det tredimensionelle rum er ophævet i kubismen, og det kan man tydeligt fornemme på hans portræt. Han så nogle diagonale streger uden form for skygge på dem. Konnotationen på billedet er en mand med meget enkel og markeret ansigtstræk. En brun streg understreger hans kindben og let bøjet horisontale streger som øjenbryn. Han bruger tykkere og hurtigere penselstrøg end Frida Kahlo. Inden han startede kubismen, så var han meget inspireret af afrikanske skulpturer. Og det kan man også se på billedet her, da det har de her særligt skarpe krop- og ansigtstræk. Det her billede har ikke lige så mange kubistiske særtræk som hans andre malerier fra den tid. Det er tættere på den realistiske maleteknik, men dog alligevel også langt fra. Frida Kahlo er kendt for hendes meget symbolistiske malerier, men Picasso han bruger ikke helt lige så mange symboler. I Kahlos selvportræt så føler man, at hun har haft rigtig mange baggrundstanker med hendes fine og nøjagtige penselstrøg, hvorimod Picassos virker mere som en spontan måde at male på.